Her til Odense, der har jeg valgt at lave en farvesorteringsmaskine med Lego Mindstorm, og måden den fungerer på, det er for eksempel, hvis jeg har rød en farve som den her, farven rød, så kan den scanne farven her, og så ud fra det, så kan den se, hvilket hul den skal putte den i, og så er det røde rør.